Apocalypse. Hallo alle sammen, velkommen til den her video. Og i dag spiller vi Fortnite, men vi må kun bruge Star Wars våben. Godt spillers. Der er mange. Yeah. Jeg har en lidt høj landing, men du har en meget god en. Det er der noget meget. Der er en, der har en rigtig god landing. Så hvor er de der våben henne? En der er en Eller hvad her? der er lasermennesker, der har jeg kan ikke lande der, jeg dør hvis jeg lander her. Jeg kører herover og tager et våben, og så kommer jeg. Der er så ikke noget. Okay, jeg tror jeg død. Er det en spiller? Selvfølgelig er det spiller. Okay, det er også 3 spillere, der har teamet op. Vi spiller duo. Jo, men det er sådan, der er sådan en app. Og Er det der Star Wars skin, fordi så er det bare en bot. så bliver headshot af en bot. Så må gerne komme og nakke dem. Jeg har ikke nogen på dem. Husk, du må Nu har kun tage Star Wars. Ja, Det er Star Wars, den der lille en. nej. Der er ikke rigtig noget der. Jeg skal bare finde Star Wars våben, så kan jeg godt. Det var en god start, det her. Kan man ikke købe noget af den der bot? Det ved jeg ikke. Har du ikke en Star Wars, som der er pistol? Det her, det Pistolen er ikke en Star Wars. ved jeg ikke om. Nej. Jeg vil prøve at se, om du kan tage mit Revo her, så er jeg tilbage til det. Så har vi bare 3 games, hvis det er første game er noget lort. De er der ikke længere, de er gået deres vej. Jeg har lige set en der om på den anden side der. Gå. Bare glem dig. Lad den ene af dem få klap. Bare vent til han er løbet hans vej. Hvordan døde han så hurtigt? Jeg blev skudt af den der gør røv meget skade. Du må gerne tage og løbe deres vej. Ej, okay. Det er en fucking bot. Nej, det er en rigtig spiller det der. Hvorfor emoter han? Der er fucking 2. Hvad siger det er en bot? Ja, den ene er, den anden er ikke. Så tag mit Rubo-kart og løb til mig. Please, let's go. Den. Ej, okay, så dræb den anden. Tæt på. Vi tager bare endnu et game og laver som om det her game aldrig skete. Så lander vi det samme sted igen. Okay.
Så sørg for at få en bedre landing, så jeg ikke bare bliver flappet i munden. Ja. Hvorfor har de ham der Star Wars mand til at løbe rundt med så? Eller ikke flere steder med Star Wars til. Det ved jeg ikke, jeg kan ikke se det mere. Eller jeg kan selvfølgelig lede efter det blå lys, men altså. Der er sikkert et par steder. Bare land der. Prøv at få en god landing, så jeg kan få den der gun. Eller ikke guns derovre. Jo, nok ikke laserguns, men ellers. Hvordan er man unskillet? Hvordan er man unskillet? Det ved jeg ikke. Og ham der manden, han dør. Død. Det er næsten også. Fuck, der er en der. Der er en på dig. Åh, jeg er død. Død. Bare lige klat de der bots. Har du en af de der laserguns? Jeg har ikke nogen. Du har ikke nogen. Prøv at revive mig. Jeg dræber lige der. Der. Okay, nu er det min tur til at blive revivet. Der er bare en spiller herovre, tror jeg. Ja, jeg bliver skudt efter. Ja. Hvorfor er det de der aben, den tager mig? Det er fordi jeg har hyret den til at gøre det. Det er jeg bliver fået. Der. Hvor den dumme mand til at se hele mig nu. Kom nu, tag mig nu den donate. Sådan. Men den dropper de der guns. Vent, jeg vil lige prøve noget, Det er ikke så meget godt den her gang. Ja. Dropper den der mange sådan våben eller? Hvilken? Den der, den har lige droppet. Ja, den dropper ting. Hvor er den fucking dum eller sådan noget? Den skal jo selv bruge dem. Shit. Det er to. Der er to. Åh, det er dårligt. Men det er jeg. Drago. Ham der er på dig, han er Ham ved. der er på mig, han er lige død. Han er død. Teammanden er her. 66. Jeg slæbede ham, der var inde i mig.
66 hvid. Oh my god, den der bot, den er god. Ham der botten med den der gun. Ja. Han dræbte stort set lige en. Umuligt at den kan dræbe nogen. Hvad er den her lynting? Fordi den der gun, den går sygt Og meget det er skade. sovs. Det må vi ikke. Jeg tager for et hug. Når du har. Kun lige en. Nu har jeg ikke noget. Er det så en? Vi pusher den. Han ser også mig. Hvor er det dårligt til at ramme? Ikke særlig nemt at ramme med den her. Du Jeg er skal ikke ikke på lang ramme til se. Du kan bare købe hende der, hvis du er. Jeg har en, så. Og sæt dig ind herovre. Cracket. Død. Nu er han kraftigt med dårlig han her. Har du stadig ikke dræbt ham? Så jeg skyder bare for at se om der er mere. Og bare hoppe ovenpå. Okay. Hvor meget kan det nok skyde? Prøv at dræbe dem derovre ved bossen. God idé. Så kan du få en medalje. Jeg prøver bare at få os ned til vandet. Så kan du ligesom bare bruge vandet til at komme derover. Ah, okay. Jeg røg så af lidt tidligere. Ja. Der Der er folk, der flytter flyder hinanden her. Hvor er de henne til klasse? Herovre ved den. Det tager jeg Jeg på så en den. anden vinkel end dig. De er ikke dårlige. Det er dem med medaljen og... Kør lige op. Altså, jeg kan ikke Bare lige ramme en sniper. skid. Okay. Der er 2 over ved mig. Ja, jeg prøver at se, hvordan jeg kan komme op på broen. Shit. Død den ene. Det er ham, der... Jeg slappede ham. Fik du ham derovre? Ja, ja. Godt lov. Okay, det er fedt. Og der ligger bare den bedste shotgun i spillet heroppe. Men du må ikke tage den. Lige præcis. Lidt ærgerligt. Og han Åh, du giver har fået den medkits og brug. alt muligt. Har du taget medaljen herovre? Ja, jeg tog den. Godt. Umuligt at aben med tage den. Vi kan... Er der nogen? Vi kan løbe herover. De er ordentligt gode, dem der, vi spiller med. Men vi er bedre. Men der er en her, der er en her. Det er en milliard kilometer væk fra mig. Bare kom, tag vandet, det går hurtigt. Han er ikke særlig god til at ramme. Det er jo godt dræbe ham, inden jeg kommer hen til.
Det er en rigtig spiller. Okay, nu ramte han så. Sindssygt, han gør meget skade med den der. Og shit, men det lort, det falder ned. Hvad nu lige skal rykke herover på det? Herover. Og jeg er lidt at ramme. Tror jeg. Pas på, han er god til at ramme nogenlunde, Jamen, tror han jeg. prøver at snipe mig. Ja, så skal vi bare tættere på. Vi kan ikke ramme så langt afstand. Hans teammate er lidt Der er også en langt. deroppe på bakken. Ja. Sindssygt. Jeg tror bare, vi skal tæt på og bare prøve på at spamme den. Ja, jeg prøver at pushe lidt også, ligesom du gør. Mm. Jeg er connected. Jeg er her. Jo, ja. De er ikke særlig gode til at bygge dem op. Prøv bare at bygge op og så skyde ned på det. 66. Cracket. Han er meget low, han er meget low. Det er jeg også. Det kan jeg se. Jeg bliver skudt i ryggen. Det går jeg også. Du er sniper. Dræb ham lige der. Ej. Åh, Det er ikke så godt. nu har de fået en medalje. Jeg kan prøve bare på at hoppe ned i Du hovedet på ham skal og pushe ham ned i hovedet. der er Så den 12. han er fucking klam. Der er der Ja, nogen du på. kan bare hoppe væk og reboot. Bare skyde dem ned. Jeg bygger bare alle andre. Hvad det får lige min finish, han skal ikke have lov til at røre sammen der. Nej, jeg skal sgu af. Amma. Han har lavet penge på mig. What? Hell no, bro. Ja, hell no. Men du skal fandme ikke dø til en eller anden noob, der ikke kan finde ud af at komme ud på sin tur. Du bliver sikkert snipet nu, eller et eller andet dumt noget. Du er i hvert fald low, så. Let's go. Bare løb. Løb ind i zonen, inden jeg kan gå. Kom her. Nej. Der sørg for at komme ind i zonen først, inden du fejler noget mere. Ja. Den der noob, vi har ansat i der, så han kan bare teleport. Ja, sandt. Kan jeg lige fjerne der? Den der. Nu behøver han ikke at stå stille mere. Ja. Sådan er man fjerner sådan. Aha. Der er en eller anden abe, der prøver at snipe. Ja, jeg kan ikke ramme så. Han flyver efter dig. Det går man. Kan man reboot op på den der? Tror jeg godt. Måske. Man kunne godt en gang. Jeg prøver lige at se, om jeg kan finde noget healing. Shockwave til at løbe væk. Der er nogen, der er heroppe. Nå, det er bare botten. Det er nooben, der løber hele vejen derop. Er der en reboot ved en overfor? Seriøst, man kan ikke ramme den af jer. De har næsten noget muligt at ramme med noget af det der. Kun når man er tæt på, så er den fin nok. Fuck af, mand.
Oh my god, bro. Nu så er jeg væk. Og det er medaljehold, det der hold før. De er virkelig dårlige. Det er et medaljehold. Ja, det er ikke særlig godt. Okay. Er det ikke en af? Et. Jo. Okay, jeg ser hvor du er. Bare derovre. Er det en bot? Det skal du også ramme ham. Ja. Og det er ham, der er en move. Du kan trash af helvede til. Næsten. Og sæt dig ind til. Det er rent faktisk spillere. Pas på. Det var den der. Jeg flyver lige op på high ground. Jeg prøver at tage ham den anden. 32 på ham hernede. Jeg kan se teammaten omme bagved. Nej, men jeg kan ikke engang ramme dem, der flyver. 32 på ham, der fløj. Jeg ved godt, hvor teammaten er. Hvor løb den af den? De er begge to herovre. Ved reboot bag. Eller hvad? Og det er lige dræbt min bot. Fed man. Jeg har lige knocket den ene, men jeg tror, jeg dør nu. Nej, det gør du ikke. Jeg fik den ene. Og det der dør. Jeg kan prøve bare at køre. Jeg er nødt til at finde spillet. Nej, men det er den sidste spiller, Okay, så klap ham. Han er oven på taget, så tror jeg. I hvert fald. Så der han fløj hen, tror jeg. Det er den sidste spiller. Mig mod ham. Kun Star Wars våben. Kan vi få et W? Nej. Jeg har en gun. Og jeg har begge guns igen. Okay, jeg fjerner dog dit Walter Bendel. Kom her. Kom, skal vi gå op og dræbe dem meget? Ja, vi skal da op og klappe dem alle sammen. Og jeg håber, vi kan vende det igen. Det kan vi sagtens. Han var bare heldig. Det var dårligt, der han gik. Ja. Bare lige, lad være med at skyde, før vi er helt sikre på, at vi kan klappe dem. Er de inde i det hus her? Ja, herovre. Er det så ikke bare vente på, at de går ind i vaulten, og så bare plukke dem udefra? Vi kan prøve. Okay. Så gemmer vi os. Ja, de der match, det skal. Du må ikke... Spiller hernede. Hvad siger du? Jeg også spiller, men jeg tror ikke, de er der mere. De er hernede. Vent, jeg fik lige en. Jeg fik lige hvad? Hvor mange fik jeg der? Jeg fik 2. Jeg tog skud. Jeg tror, de er noget. Det kan være lige meget at tage Walton, fordi der er alligevel ikke rigtig noget. Men der er healing. Sandt. Jeg vil lige heroppe og kigge efter spillere. Og jeg tager bare med healing. Ja. Der er en fix. Ikke så meget andet. Det er sådan et... eller har de helt? Jeg er ikke sikker. Hvad der spiller her? Men det er godt. Den er i hvert fald virkelig dårlig. 66. Der er 2 indtil her med... Godt. Jeg ser teammate. Fuck, men det er dårligt.
så ikke noget skade på en selv. Nej. Det er kun dig, der kom til skade. Vi kan prøve at se, om vi kan nå op på toget. Kan vi nok godt. Jeg kan godt. Ikke for dig. Men der. Jeg nåede. No. Du når det ikke. Der er en bil her, du kan tage til at nå det. Men der spiller han noget. Jeg blaster ham. Død. Og det er Bare lige give mig nogle top. Det er godt, hvad jeg skal på din. Ja. Så bare boost, sådan så vi kan komme op på siden. det er shift eller hvad? Ja, chef. Så er vi tæt nok på. Der er kæmpe buildfight, skal vi ikke klare den? Kom. Der er rent faktisk rigtig gode spillere. Okay. Der er en hernede. En lige der. Han ligner en spiller uden noget HP. Jeg bliver skudt i ryggen af dem herovre. Og det er dem heroppe på stedet eller hvad? Ja, på en måde. Eller Jeg er inde i huset. Jeg tror de løber efter dig. Ja. Jeg er på vej. Shit, jeg er også nok. Fik du en? Ja, jeg fik ham den ene. Hvis du skynder dig, så kan du nok klappe hans mate. Han bruger det der flukkede wrist. Så bliv ind. Det er ikke værd at gå ud. Hvor meget ramt går mig på? Det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg ramte lidt til begge to. Sådan. Øj. Nej. Sådan Jay, der ramte mig der. Jeg Hvor er ham her? Han er Jay i hvert fald. Han skyder bare ind på væggen. Helt super i skole, ja. Ham der bliver ved med at skyde, han er bare pisse i kværne. Ja. Det er nu bare op, altså. Han ender med at blive skudt af nogle andre, som jeg ryggen, men der han skyder efter dig. Nu løber han bare. Nej, er han stupid? Okay, revive mig, eller reboot, eller hvad man kalder det. Vent, jeg tager bilstrategien. Hvad er det for en strategi der? Hvad fanden? Kan man også bare skyde igennem biler, eller hvad? Skrid. Jamen, det er en bombe. Ja, selvfølgelig kan man også skyde igennem biler, det var også bare. Bare skyde den ned, den der to. Flip bilen, eller reboot, yes. Hvis jeg går ind i bilen, så bliver jeg bare ramt igen. Altså. Ja, du kan flippe den, så du kan klare til at flere. Så tager jeg lige skyderne. Og så noget healing måske. Og så er jeg det første, der bliver skudt efter. Shit. Altså, du er lidt alene derovre. Ja, det ved jeg godt. Jeg kan prøve at skyde på den. Shit, det var forkert gun. Og jeg ved, at vi vil slå den. Men der er en kylling, der dræber mig, altså. Hvor er muligt, at vi vinder det der? Så skal du virkelig klappe den alene. Nu er der endnu et hold. De er begge to bløde.
En dog. Jeg tror lidt, jeg døde her. Eller også så var en anden, der slår den. Hvor du bare gå ud der. Jeg hører det. Jeg vil se om du kan klappe ham nu. Der er 2. Har du mit reboot card? Ja. Okay, det har jeg lige været i gang med. Jeg har nok hvid healing, så. Hvad siger du? Jeg har nok hvid healing. Okay. Du behøver ikke reboot mode i stormen, så. Ah, det skal jeg nok lade være med. Hvorfor tager du det? Den ene hjul er punkteret. Og den har ikke særlig meget HP. Men det er ikke så god, når der kun er 2. Så hen til øen, så er der de der... Hvad hedder det? Whip. Det er det, du gør ikke. Jeg kan ikke få det ramt med der. Jeg tror godt, jeg kan nå det, hvis jeg er hurtig. Ja, hvis du er hurtig. Og heldig selvfølgelig. Hvorfor kan jeg ikke engang ramme så? Der er en, der ligger og kravler ude i vandet. Sådan der. Død. Tror du, der er nogen guns? Ja, der ligger guns derude. Spørgsmålet er det dem. Det ved jeg så ikke. Jeg kan prøve at dræbe den der bot også. Ja. Meget low ham er. Jeg prøver at se, om jeg kan pickaxe ham. Nej, jeg fik ham. Okay. Hvad er nogle af de der Epic Gamer Guns? Tror jeg ikke.
Nej. Der er kun det der avatar noget, eller hvad det er, det hedder. Ja. Altså, vi kan prøve at dræbe et rigtig hold. Kan vi så. Jeg tager launchpadet her. Og så løber jeg over til dem. Hvis vi gør det, så er det kun dig, der kan gøre noget skade, skal du huske på. Ja. Jeg tager lige volten, så. Ja, jeg bare kigge. Jeg leder efter et våben. Det der, du er ikke det. Nej, jeg kan sidde her, så kan jeg prøve at skyde den. Ja, jeg ser en. Jeg ser rigtige spillere. Okay. Som rent faktisk er gode. Jeg har alt andet end det, man gerne vil have lige nu. Et af de sidste duos er på mig. Jamen, der er ikke så meget, jeg kan gøre, skal du huske på. Jo, jeg kan shockwave dem ud i stormen måske. Ja, bare prøv. Det ville være rigtig gay, hvis jeg kunne det. Fik du ham? Nej, men han fik mig. Ja, det kunne jeg også lige mærke det. Og der er en, der sidder med en sniper. Og jeg hader sniper, så hvis de er bare irriterende. Men dem, der bruger sniper, de kan ikke. Ja. Den samme igen! Det er den samme, som jeg blev dræbt af før. Ja, okay. Træls. Jeg bliver nok så bare prøve at køre en solo her. Det er jo hvad vi skulle have gjort. Hvad? Vi skulle have gjort sådan, så at dele våbnene, tror jeg. Ja. Så når du fik den der, det skulle bomber, og jeg fik den der, assault rifle. Men det er en V1, jeg kan faktisk godt vinde der. Det er ham, der er den mærkelige. Okay, han er lort ham der, han bruger også kun Skywars til. Og en shotgun. At jeg kan få et crown. Mit tredje, fordi jeg hvor sidder han overhovedet henne? Ja. Det ved du nu. Her. Du skal skyde ham ned. Jeg kan bare holde ham. Men du kan jo ikke holde ham for evigt. Godt ret. Pas på, han har shotgun. Ja. Okay, det er rimelig epic gamer det der. Ja. Skal vi sige, det er dem, Vilas? Ja. Yes. Okay.